Hej og velkommen herinde på Wicked Mages. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mages crew. Ja, så er vi i gang med anden del, hvor jeg faktisk laver review af det unboxing, den her The Show Era. Det betyder begyndelse era, tror jeg det er. I hvert fald en tidlig tid hedder det vel. Og det fik jeg set, og den var rigtig god. Men så er der en anden ting, vi skal så snakke om i dag. Det er... Er ikke smart? Det er efterfølgerne, eller en ny era, der hedder Heisei Era. Og den har jeg ikke åbnet endnu. Lige se bagpå. Og foran... Den anden hed Showa Era, det her det er Heisei Era, det er lidt nyere tid era. Og jeg åbner lige her. Så. Og det her ser jeg faktisk frem til, for jeg tror faktisk jeg har set dem derhjemme på Artel, på en tysk kanal, der hedder Artel. Og æsken ser sådan ud. Rigtig fed cover. Og toppen. Siden. Og bare sort side, det tror jeg også, der er på den anden. Og bagsiden. Og jeg tager en efter en ud. Jeg tror, jeg starter med den her, for den er den første. Og den hedder Gamera, The Guardians of the Universe. Rigtig, rigtig fed. Og, det var den vej. Sådan ser der bunden ud, eller side. Og bagsiden. Og, der står her, at Gamera ligger dvale i 15 år. Så det kan godt faktisk godt være, at det er en efterfølger af de andre. Og jeg har faktisk set... Den allerførste første film af den her i dag, den var rigtig god, ret sort og hvid, lidt sådan lidt starten, ligesom Godzilla dengang, det var sort og hvid. Og ja, rigtig, rigtig fed cover. Står lidt også her, jeg tror også, ja. Og det er jo selvfølgelig Arrow Video, der har lavet det. Og her er... disken, hvordan den ser ud. Og så tager jeg lige det her paperback, tror jeg det hedder, tilbage og viser, sådan ser det ud. Hans cover på VHS eller på DVD dengang, inden Blu-ray kom ud. Jeg tror det var VHS. Rigtig fed. Og den tror jeg faktisk, jeg vil også ændre på i side. Oh, det er den anden side. Og jeg tror, jeg har set den, men det er så længe siden, at jeg ikke kan huske. Jeg så det på en tysk kanal, hvor også de udgav tre film, der hedder Mothra. Rebirth of Mothra. Og så... Det ser også fedt ud. Og ja, så lægger jeg bare det her i igen. Så er det den næste. Den hedder Gamera 2. Attack of Legend. Rigtig, rigtig fed cover. Og siden. Og bagsiden. Og det kører på Region 2. Og jeg købte den, jeg glemte at sige det sidst. Jeg købte den af noget, der hedder iMusic, ja. Og det var ret pæve. 650 kroner til samlet faktisk, tror jeg det var. Nej. Den ene kostede 600, den anden kostede 400. Så et par tusind gav jeg til sammen. 1100 eller andet. Så ser disken ud. Og coveret til den. Ser sådan her ud. Rigtigt, det minder meget om Godzilla versus
King Ghidorah billede, tror jeg. Det minder samme billede. Og jeg tror i hvert fald, at King Ghidorah, altså i Heisei-era med Godzilla, det minder det rigtig meget om hinanden. Så det ser jeg faktisk også til at gense igen. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvordan det var at se dem her. Men jeg kan huske, at jeg var helt vild med at se dem. Og så kort tid efter, der kørte Mothra, Rebirth of Mothra 1, 2 og 3 på tysk. Og så, ja, det var rigtig godt. Og så er der Gamera 3, Revenge of Iris. Rigtig nice. Fed cover. Siden. Og bagsiden. Og disken. Så sådan ud. Rigtig fed disk. Og så kan man flippe den, så man får den her poster, cover fra den originale poster, G3, som Gamera 3, rigtig, rigtig fed. Tror jeg også, jeg vil vende om, det kan godt være, jeg vender om igen, men ja, men hvis jeg vender dem for meget om, så bliver det jo sikkert slidt og kommer rare and tear og sådan nogle ting. Rigtig, rigtig fed. Så. Og så den sidste, det er også en remake. Den hedder Gamera the Brave. Og den har jeg aldrig set. Og jeg husker, da jeg ville se den her, der gik jeg på noget, der hedder Ungdomskollegiet i Kolding. Og det tror jeg faktisk, jeg ærede mig over, at hvornår den kom til i butikker eller noget. Den kom aldrig i danske butikker eller noget. Det var før jeg havde min eget hævekort og sådan ting, jeg kunne hæve. Så disken, den ser rigtig, rigtig fed ud. Og det er ikke ligesom de andre film, hvor at der er to film i en disk. Her er de delt op i flere diske, i stedet for at have det i en enkelt disk med to film i. Det er fordi der ikke er så mange film i den her trilogi, nærmest en trilogi. Og så den japanske version af cover, eller det er nærmest en biograf poster nærmest. Så ja. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig til at se for første gang. Og jeg har ventet rigtig mange år, kan man sige, at se den. Jeg har hørt, den skulle være okay. Så lægger jeg alle af de her ned igen. Glæder mig til at gense den igen. Og så se den. Gamera the Brave. Rigtig, rigtig fed. Og jeg tænkte, vi har en lille smuk kig af, hvad jeg har ellers købt til næste gang, jeg skal lave noget lignende som det her. Nogle af jer kender det, og nogle synes det her, ej, det har du simpelthen ikke købt. Du har købt Pokémon Rip-Off, eller falsk Pokémon. Nej, det er faktisk noget, der kom før Pokémon, hvis man tager det som Tamagotchi. Så jeg har købt Digimon. Og ja, jeg har købt det i iMusic. Og sådan. Rigtig fed. Det glæder mig rigtig til. Det er første sæson. Og så har jeg også selvfølgelig købt anden sæson, som vi ser nærmere på. En lille smuk kig bag i fundet. Og jeg har købt tredje sæson. Hvis nogen af nogen har set det. Jeg kan ikke huske, om de nåede at komme på tredje sæson i dansk tv. Men jeg tror ikke, fjerde sæson kom på dansk tv. Men det har jeg også købt. Fjerde sæson af Digimon. Digimon Frontier. Og ja, og så hedder det her digitale monster. Digimon. Og så hedder det jo
også Digimon sæson 2. Og det hedder Digimon Tamers sæson 3. Og så ja, Digimon Frontier sæson 4. Sæson 5 ved jeg ikke, om jeg kan skaffe det. Jeg så den derinde. Det gjorde det. Kostede næsten 1000 kroner for at få sæson 5 med. Og jeg tror, det hed... ej, det har jeg glemt. Men det er der, hvor der er nogle lidt ældre mennesker, det handler om. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så jeg kan blive del af Rikki Mantis Crew, til vi ses igen. Hej hej. We'll be right back.